Klokken den er lidt over 4, og vi er på vej mod stationen fra det danske møgvejr, må vi nok sige. Det regner, og det har det gjort i snart 2 ugers tid i fuld streg. Så er det ind mod Kastrup, så tager vi lige et lille fly mod Tyrkiet derfra. Så det bliver skide godt. Så er vi ankommet til Antalya, og der var sgu lidt varmere ved at regne med. Lange sorte bukser er ikke... Så man kan sige, det tøj vi har taget på i dag, den går sgu ikke hernede. Så nu er det over til bussen, og så tager vi lige en 2 timers tur fra bussen af, og så ned til vores hotel. Så er vi ankommet rigtig mange timer senere. Vi er kommet til hotellet i Alanya. Nogen har lagt sig til rette. Vi endte i en bus, hvor vi havde regnet med, at det var relativt hurtigt, men der var altså lige 6 stop, før vi kom frem. Så i stedet for at klokken den blev 3, som vi havde antaget, så blev klokken nærmere 6. Vi kommer frem, og vi skal ud og se lidt af byen. Og måske eventuelt lige høre. Vi havde håbet på noget havudsigt, men som vi kan se på videoen her, så er der altså ind af hovedtagen, toilet, og ja, der er ikke så meget sollys herinde. Ja, som jeg sagde i sidste klip, så Er vi flyttet? var der lidt mørkt. Så vi er ved at skulle bruge 1400 kroner. Ja, det der, det er sgu lidt bedre. Så har vi lige været nede og fået lidt morgenmad, og vækkeuret det ringede sgu lidt sent, så vi var dernede 20 minutter over 10 og kom lidt sent op. Men nu står den på strand og sol, og vejret det er bare konge derude. Så jeg kan se, hvad det kan. Og vi er gået et kvarters tid og kommet ned til Kleopatra Strand. Det gider jeg købe lidt af. Og så må nok køre baggrunden, så er der altså gang i dyrelyd. Og stranden den ligger lige herude. Så det bliver max lækkert. Ude på lidt sand. Der har ikke været en stor update her fra dag 2, men det har stået på strand, afslapning, så vil der lidt bazaren også og kigge på nogle ting. Og som man kan høre nu, så kører der aftenbøn. Og det kører over på de her. Nu skal vi se, om vi kan få den med. Det tårn, der står her på baggrunden. Så kører sådan en højtaler, så kører der lige bøn. Nu sidder jeg lige og læser lidt. Og ned ad udsigten. Men i morgen skal vi ud på en af de både der. Og se om det kan noget. Så er det bare lidt aftensmad her til aften. Og jeg er nede og se om vi kan finde lidt i bazaren. Så jeg ses bare i morgen. Det er dag 3, og vi sidder her foran hotellet og venter på at blive hentet af vores pick-up service. Det er åbenbart en ting, man gør her i Alanya rigtig meget. Det er, at man, uanset hvad man skal lave, så tilbyder man altså at komme med de her vogne og hente folk i det meste af byen. Så vi venter på, at de kommer, og så skal vi ned på det her piratskib her, og så skal vi se, om det kan noget. 8 timer ude på sådan et stort piratskib. Så må vi se, hvad dagen ellers bringer. Men vi starter med det i hvert fald. Så er vi lige nede på den første bådtur, eller badetur, hvor vi var nede og bade. Og som vi nok ser på stressklippet, så var der nogle regn, der strømte ud fra klipperne. Det er sgu meget sjovt. Fantastisk vejr. Lækkert at sejle. Så
Det er torsdag, og i går aftes der var der ikke lige så meget video derfra, men vi var nede og lege en scooter og fundet noget mad. Og ja, scooteren den står sådan fedt heroppe i baggrunden. Og vi har kørt hele vejen op på toppen ved det her I Love Alanya skilt, der ligger lige herude, som vi kan se i baggrunden. Det tog et kvarters tid, masser af stejle veje, og de kører som sindssygt hernede. Men det er egentlig lidt, hvad der skal foregå her på torsdagen, der vi kører lidt rundt og se nogle ting, man normalt ikke plejer at se. Vi skal også op til Red Tower, det er der nok masser af turister, der også ser, men vi har på set den gamle ruin, der ligger deroppe. Om der er noget historie med det, der er lidt sjovt. Men ellers er det bare fuld smæk på scooteren, og så er jeg glad for, at vi leger en 250 kubikker og ikke en 50'er. Fordi 50 kubik scooterne, de kommer ikke op af bjergene her. Selv den der store knaller, den havde det lidt svært. Så det er lige en lille opdatering, hvad der er sket her på torsdagen. Og så må vi se, dagen der springer. Vi har nu kørt et kvarters tid nede på byen af på vores lave scooter, som holder herovre. Og som vi kan se på udsigten bag os, så er der eddermame flot hernede. Fuldstændig vanvittigt. Men vi må bo dernede, ikke? Jo, vi bor derovre. Nede ved havnen og nede ved det røde tårn. Så bor vi lige til hotellet lige ved højre for. Så har vi lige været nede og køre på vejene hernede. De kører som fucking sindssygt. Og er pisselig glade. Det var lige før vi lige supporterede med 2 unge knægte på 12 år, der kom flyvende på en knallert i en blinde vinkel, hvor han ikke kunne se det. Det var godt, den havde nogle bremser, der virkede, fordi ellers så tror jeg havde ramt den. Så tog vi lige sidste tur på scooteren, inden vi skal aflevere den igen, og har lige kørt en halv time væk fra Alanya på sådan nogle masse små veje. Og det er ret vanvittigt syn det her. Vi kørte op igennem 2 bjergsider. Den ene er bag os her, og den anden ligger på den modsatte side. Men imellem bjergsiderne, der ligger der en kæmpe dæmning. Og den er stor, den der. Der er bare meget vand. Det er sindssygt flot. Et meget glad lille knallerhus. Hold kæft, han er. Så vi kørt yderligere 40 minutter og fået sådan nogle små billetter her, små coins, som vi skal bruge oppe i den her grotte, får vi at vide af de lokale. Ja, når man er turist, så koster det lidt ekstra, fordi at på et siden stod der 10 lira, og da vi ankom, koster det 200 lira per person. Hvad fanden vi lever med det? Vi skal ned og se den her grotte her, der skal være 380 meter dyb, så lad os se, hvad det kan. Så er vi på enden af grotten, 350 meter nede. Og prøver at komme lidt ned. Der er en lille sø nede på enden, som vi kan se der. Så. Så har vi kørt lidt længere med busserne og blevet lidt forsinket i løbet af dagen, men vi endte hernede ved en spisesteder med en masse boder. Og så er der lidt buffet inkluderet i turen. Så det er max lækkert. Så nu nyder vi lige det, og så er det ved at være hjemme i turen bagefter. Nej, koldt vand. 12 grader koldt vand. Okay. Før var det 7, nu er det 12. 7 meter dybt. Ude på midten.
Og lige herinde, der kan vi bunde. Det er sgu vildt nok. Så er vi efter en meget, meget udmattende dag endelig kommer hjem til hotellet og på vej ned til byen igen for at få noget at spise. Fordi at der har været godt med tempo på i dag. Så jeg står på afslapning, og ellers så skal der først ske noget igen i morgen klokken 7, hvor der skal tatoveres. Og ellers så er det på fuld afslapning.